Hej alle sammen, og velkommen til et længe ventet afsnit, betalt og sponsoreret af Treasure Hunter. Vi er taget ud til en eller anden bo i Odense, som vi har været ved 20 gange før, men det er ved at være ret mange måneder siden. Og så har vi fået trøjer fra Treasure Hunter. Man rammer helt lortet. Ja, det vil sige, det har jeg. Så bliver sådan, jeg sådan, han må leve uden. Lad os se, hvad vi fanger. Regner vi med at fange et A-tubes? Det ved jeg ikke. Det er så lang tid, jeg ved det slet ikke, jo. Det er godt, jo. Jeg håber, det er på. Hvad siger du? Prøv lige at tage sådan et før. Det var hernede i sommer, og så prøv at tage nu. Overvej, hvor bredt det er. Godt nok meget vand. Helt vildt. Jeg ved ikke, om jeg har et ordentligt klip for i sommer. Ja, det har du. Bum. Åh, det er bare, fordi der er så meget tension i. Strøm. Ikke det, der ligner noget. For helvede. Og det er fedt, du kunne have de vandtætte handsker, og jeg kan bare have dem her. Tak for det, fyr. Jamen, som altid, hold da kæft en fed frisyr, jeg har fået, så tænker jeg, at vi bare venter spanere, der er bid. Det er svært at fange noget, når man hænger den her. Yeah. Ja. Er det bifyr? Så er vi tilbage. Der er, jeg føler, jeg har bid, men i sekundet, Tobias optog, og sådan er det altid, så bliver man lidt i tvivl om det, så røg jeg. Nej, jeg har noget. Jeg har kraft i med noget værktøj, mand. For sådan. Er det en papegøjetang, Tobias? Ja, det ligner noget. Og et cykelstyr. Nej. Så det er jo hele kombinationen til en cykeltyv. Værktøj også. Jeg fik lige skruet styret af. Er det, hvad fanden er det for et mærke cykelstyr egentlig? Det styr til at løbe. Så mangler vi bare noget Team Easy'eren. Det er en skive på. Det er sgu, jeg er bare en lov til. Jeg havde sgu ikke engang tro at gå der. Tænker jeg. Og så gode gamle papegøjesang. Kan man alle dage bruge. Den kan skrues. Lidt ved det før. Så spiller det igen. Så er det bare at lave Nikolaj og sige rubla. Ja. Er det bi eller hvad? Ja, men jeg stod lige overvejet, om jeg overhovedet gider at trække det op. Altså, det kan være, det er bundproppen. Åh oh, nej. Jeg føler, det var ATB. Det er lidt noget lort. Jeg havde bide. Du havde bide? Jeg har ikke mere. Du ser fandme godt ud i det lyse her, fyr. Ja, men jeg ser også. Så fanger vi lige igen. Ja, så fik jeg tænkte, at du kunne lade ved magnetfisken. Det var meget vand, man får hed. Det er altså flot, den hoodie der. Det kan jeg et eller andet. Jeg kan godt lide den orange mange. Og sort. Og lige at vise den ordentligt frem, fyr. Hvad har du der i lommerne? Er det tilfældigvis en rabatkode til Treasure Hunter, eller hvad? Ej, men det kunne være fedt. Nå, der er ikke så meget bid, så nu gør vi det, vi lige kører videre ud til den bro, hvor vi faktisk var og fiske sidst. Og mens vi gør det, så kan I jo passende lige hoppe ind på en webshop, jeg har lavet sammen med en kollega, som hedder gaveprint.dk. Og det er en webshop, hvor man kan købe alle mulige produkter med tryk på. Man kan købe tøj, lidt ligesom det Treasure, der har lavet her, hoodies, t-shirts. Man kan lave kaffekrus, kopper, vandflasker, fotobøger, kalender, roll-ups, alt muligt sjovt. Så det håber jeg, vi gør. Lad os komme ud. Og rygterne vil sige, at Tobias han faktisk har fået et grus inden for gaveprint.dk. Hvad vil du sige om kvaliteten? Det var faktisk lækker kvalitet. Og det kom hurtigt. Ja, ikke? Jamen, så er vi kommet videre til næste bro, og jeg håber, I lige har været ind og tjekke hjemmesiden ud. Det vil jeg blive rigtig glad for. Og nu jeg håber, at dele med bare, der er noget fedt her. Vi har også fået lige vores gamle Terminator. Morgen is. Hvad er det? Den var lidt løs, men vi har fået den spændt, så vi håber fandme, vi håber, vi tager den. Og hvad er det, vi skal fange her, Tobias? Jamen, vi skal fange et haglgevær. Ja, fordi ja. Vi fik patroner sidst, nu skal vi have haglgeværet. Og hvad er det så, Nikolaj siger, når han kaster? Det ved jeg sgu da ikke. Fang! Ja. Fyr, er det bi? Ja, det er en bi, ja. Jeg tror, det er en smørkniv. Nej, det er en ske. For sådan. Ej, måske. Det er fedt. Så er du til havregrynene i morgen, mand. Det er jo det er god kvalitet, det her. Det er godt, nu får jeg noget video af det faktisk. Eller? Det er kongelig porcelæn. Kan jeg godt love dig for? Kongelig bestik. Der er et M på. Er det? Der er det. Nej.
Jeg tror, vi har fanget den samme pindkasse, som vi fangede sidst. Er det nogen, der har smidt den ud? Det tror jeg. Ej. Super. Jamen, vi kan afsløre. Den er stadig tom. Nu tager vi den med hjem. Så skal jeg lige en sparepenge i. Ja. Yeah. Okay, der sker det besynderligt, at Tobias han har fået en god idé. Hvad er din idé, Tobias? Jamen, der er kommet så meget vand i, så der er sådan en vandløb derovre. Så vi prøver, at vi lige går over og smider den i. Og så lige går en tur med magneten, som man siger. Jeg synes, det er en god idé. Ja. Yeah. Så tur med hunden. I magnetform. Så kører bussen gratis med. Nej, det er hyggeligt, mand. Det er længe siden, vi har været sådan på skovtur sammen, Tobias. Hvad er det? Plejer at vælte en eller anden job, ikke, når vi er ude i terræn her? Det føler jeg lidt. Det kunne godt være et sted, man skældte sig af med noget skummelt, det her. Ja. Just saying. Ej, hvor kan vi blive nogle gange. Kraft helvede. Jeg skulle have lige sagt, at der er en eller anden, der kommer til skade, ikke også? Hvor så hænger jeg mig selv uden skoven næsten. Er det dybt? Yes! Fang nu noget fede! Og så hugger jeg for fede. Enig. Jeg er simpelthen nødt til at filme det der. Det ser stjernet dumt ud. Det er faktisk kvalitet, det træ her. Jeg synes bare, du skal læne alt din vægt op af det træ der. Det gør jeg også. Det skriger af content. Har du! Lad os ses! Der var en sten til dig. Øj. Helvede skyld. Satans. Ej, jeg sad fast i den min lorte ende, mand. Gå nu væk! Jeg har løsnet den op. Nu se. Ja, den ligger derovre. Der er guldtid, eller så. Ja, vi skal hygge med den. Noget, nogen ikke kan bruge til noget. Ikke det. Der er ikke en skid. Ski her, mand. Godt gaveprint.dk. Oh shit, jeg tror, jeg glemte min havgevær her i åen. I åen! Hvor henne? I åen. Oh shit. Der er ikke meget bide dig, Tobias, det er helt vildt. Det er kraftigt en vildt, mand. Ikke noget, man bruger lige meget lidt, man har ikke været så derinde i lang tid. Alright, jeg tror, vi må erkende, der er sgu ikke, Tobias sagde det, der er ikke en skid. Men det er godt at være tilbage, det var også lige for at sige. Vi lever stadig. Jeg ved, det er mange dage siden, jeg har lagt en video op, men vi har bare haft sindssygt travlt. Hvad laver du? Jeg skulle tjekke, om du levede. Jeg lever i fint. Jeg håber, I kunne lide videoen, jeg håber, I stadig fortsætter vil følge med, og så håber jeg, vi hopper ind på gaveprint.dk og se, hvad det er, jeg har gang i der. Gaveprint, det kan jeg noget. Vi ses. Præcis, det kan noget.